Hej og velkommen til Ottos Have. Jeg vil vise jer rundt i vores have og vise jer, hvordan vi har brugt korten i vores indretning af vores have med bede og så videre, som vi med god hjælp fra Baiema har fået købt os. I forhaven har vi brugt bederingene, som vi synes giver en rigtig god afgrænsning mellem granitten og de forskellige buske og træer på begge sider af indkørslen. Og så har vi faktisk også brugt dem inde i haven. Følg med indenfor. Hele vejen rundt har vi brugt kortenstål og kortenbede i vores indretning for at skabe miljøer. Både for at afgrænse lidt omkring flagstænger og træer, og så også for at skabe lidt hygge her. Og ja, der var Otto, som er hovedpersonen i Ottos Have. Over ved vores træer her har vi brugt bederingene igen. Super nemt i forhold til at have en plæneklipper, og jamen, nem og vedligeholdelsesfri bede. Ligesådan her på vores hjørne, hvor vi også lige har skabt et lille hvilemiljø eller et solmiljø her om eftermiddagen eller aftensolen, jamen, hvor vi har bænken også fra Baiema sammen med kummerne. Vi synes, det giver noget hygge. Så har vi vores store terrasse her. Og på den store terrasse, jamen, der har vi brugt nogle høje bede. Nu har vi 50 x 50 fliser her. Så jeg fik dem lavet, så de passede med 50-50, eller det vil sige 50 bred og så 100 eller 150 lang. Så kummerne her er tegnet på specialmål, så det passede ind i fliserne, så vi undgik alt for meget skærearbejde. Udover at skabe noget miljø med græsserne i, jamen, så giver det også en rigtig god læfunktion. Så når man er inde på terrassen her, jamen, så giver det rigtig meget læ og skaber noget hygge samtidig med. Så har vi lige skabt lidt ekstra herhenne. Der var et dødt hjørne, synes vi, hvor der ikke var korten, så der fik vi sat en kumme ind og plantet med lidt husløg og det her fine træ. Over ved vores drivhus her igen, bederingene, som vi synes skaber nogle gode områder, og så har vi igen lige lavet et lille hjørne herover, hvor vi også kan sidde og nyde solen og få lidt læ samtidig med. Og så har vi faktisk også omme på bagsiden af huset, har vi skabt en lille køkkenhave med højbede og bederinge. Følg med herom. Her har vi brugt et højbede til vores jordbær. Og så har vi krydderurter, rabarber i bedering og blåbærbuske også i bedering. Og vi synes, det skaber sådan et rigtig godt miljø at mixe det lidt, både bedering og højbede. Og det her, jamen det er vores bud på, hvordan man kan indrette haven jamen, hele vejen rundt ude fra vores forhave og ind i haven med de her lækre kortenkummer og højbede fra Baiema. Vi synes, det er nogle super gode løsninger, både på standardmål og på specialmål.